Onsdag morgen med hele Midtøst og Sydsjællands Radio Køge. Det var Eli Cherry, du fik her med Safe Tonight. Vi er godt i gang med morgenritualet præcis 3 måneder før juleaften. Klokken den er 12 minutter over 7. En god kickstart på din dag. Midtøst og Sydsjællands foretrukne morgenshow. Dette er morgenritualet på Radio Køge. Og det kommer måske også til at minde lidt om juleaften den 4. oktober. Der er det i hvert fald meningen, at man skal kunne vælte sig rundt i gaver. Og så samtidig så er det et arrangement, der støtter en rigtig god sag, nemlig kampen mod brystkræft. Der er det nemlig lyserød lørdag over hele landet. Der går erhvervslivet, frivillige og foreninger i mere end 150 byer altså sammen for at støtte kampen mod brystkræft. Og en af de byer, som er kendt for at gøre noget særligt ud af det, det er Solrød. Og det skal vi høre om den her morgen, hvor jeg har fået besøg af Michelle Sørensen og Charlotte Andersen, som står for sådan et bankospil på Solrød Gymnasium. Godmorgen og velkommen til jer. Tak. Godmorgen. Og vi har faktisk også fået besøg af Mark Appelhauge, der er med af det, der hedder AFYS, og du er også med her i studiet. Godmorgen, Mark. Godmorgen. Og hvad vi skal bruge dig til, det skal jeg nok vende tilbage til lidt senere. Men først og fremmest, I havde jo arrangementet sidste år, og der var I også her i studiet og fortælle lidt om det. Prøv at fortælle, hvordan det gik. Jamen, sidste år, der samlede vi kontant 40.000 cirka til Kræftens Bekæmpelse, og med forplejninger, med præmier og så videre, så nåede vi faktisk næsten 95.000, så det gik rigtig godt. Og det er jo sådan lidt en kontrast, kan man sige, at det er jo en mening, I skal samle penge ind for at støtte kampen mod kræft, men samtidig så giver I en masse ting væk. Hvordan hænger det sammen? Jamen det gør det jo, fordi det er det her bankospil, og det vi giver væk, det er jo faktisk vores præmier. Altså folk kan jo vinde på de her bankoplader, og det er rigtig, rigtig gode præmier over, vil jeg lige have lov at sige. Vi har mini-cruises og gavekort til KUG og sådan noget. Så det er blevet lidt større i år end sidste år, det er vokset lidt. Ja. Og det motiverer rigtig mange mennesker altså til at komme og spille med, eller hvad? Ja, altså det vil vi håbe, de får noget for de penge, de lægger, kan man sige. De får underholdning hele aften, og de kan risikere at vinde nogle præmier, og det går til et godt formål. Så det er win-win. Det må man sige. Og vi skal høre meget mere om arrangementet i løbet af denne her time. Og lige nu, der skal vi have noget mere god musik her, er det Alicia Keys' Empire State of Mind. Hele Midtøst og Sydsjællands Radio Køge onsdag morgen med Katy Perry's seneste This Is How We Do hedder den. Klokken er 8:03. Jeg har altså gæster i studiet denne her onsdag for dem, som er med til at arrangere lyserød lørdag i Solrød, hvor der er altså et stort bankospil med en masse kendisser, der kommer, og det hele missionen, det er jo selvfølgelig at støtte kampen mod brystkræft. Og jeg har altså besøg af Charlotte Andersen og Michelle Sørensen, som står for det her kendisbanko. Og godmorgen til jer. Godmorgen. Og så er jeg altså også besøg af Mark Appelhauge, som er medejer af det, der hedder AFYS. Og Mark, jeg tror lige, jeg vil starte med dig i den her omgang her. Ja. Fordi I er jo en af dem, som støtter rigtig godt op om det her arrangement, og hjælper til med at få det til at køre. Men samtidig så er I jo også ret inde i det der med forebyggelse af brystkræft. Og da jeg lige hørte det i røret, fik præsenteret, at det er I rigtig gode til, så tænker altså, der er måske nogen, der vil føle sig lidt stødt over at høre det der med, at man bare selv kunne have gjort noget. Fordi at det er jo en sygdom, der vel kan ramme alle, eller hvad? Jamen, det kan ramme alle, som man kan sige. Dem, som primært bliver ramt, det er selvfølgelig kvinder, men der er også mange, der ved, eller ikke ved, at rent faktisk også mænd, der bliver ramt af brystkræft. Og man kan sige, at lige præcis kræft, det kan rent faktisk forebygges ved nogle meget, meget simple ting, og der er motion en stor del af det også. Det vil sige, at man prøver at tænke på sin krop, så kan man rent faktisk gøre rigtig meget for at prøve at undgå at få kræft. Så det vil sige, at man nedsætter altså risikoen med en del procent? Væsentligt. Der er lavet nogle undersøgelser, hvor man siger, at motion kan nedsætte med helt op til 30%. Og hvis man så samtidig også tænker lidt over, at man ikke ryger, man tænker lidt over, hvad man propper i munden, og ellers tænker på at leve sundt sådan generelt, jamen, så er der rigtig, rigtig stor chance, altså synet for, at man ikke får kræft. Så det, man har fundet ud af, det er altså noget med, at man skal være sund. Altså usundhed, det er altså kræftfremkaldende decideret, eller hvad? Altså udelukkende? Ja, men hvis man tænker sig, altså tager nogle helt, helt gængse ting, og så bare tænker sig om i dagligdagen, for jeg skal ikke stå her og prædike morale og sige, jamen, du må ikke drikke noget, eller du skal spise sund hele tiden. Men hvis man tænker sig om, hvis man gør alt med omtanke, så er der stor chance for, eller større sandsynlighed for, at man ikke får kræft. Og så, som jeg siger, motionen er sindssygt vigtig, fordi motionen, når vi laver noget træning, så nedbryder vi faktisk kroppen hver gang vi træner, og så opbygger vi den
igen bagefter. Der opbygger den med friske celler. Og har vi fyldt os med noget god mad og har sovet ordentligt og ellers levet sådan rimelig sund, jamen så er der rigtig stor chance for, at de celler, vi opbygger op med igen, det er sunde, raske celler. Men der er sådan altså noget bestemt, man skal fokusere på i sin træning, hvis det er sådan med øje for at forebygge kræft i forhold til, hvis man bare går ved at have nogle store muller, for eksempel? Jamen nej, jeg vil sige generelt, at komme ud og røre dig, få pulsen op, motion, altså hvor man siger noget hjertebanken og kan mærke, at man er i gang, det er næsten det vigtigste. Og styrketræning, det kan sagtens være en del af det, men ellers så ud og røre sig, ud og stå på rulleskøjt og gå ned i et lokalt træningscenter og spille fodbold, jamen alt motion er god motion. Mm. Og så lad os vende tilbage til selve arrangementet her den 4. oktober, fordi jeg tænker, nu gjorde I det med stor succes sidste år, men I har vel også en målsætning for, går der ikke lidt sport i den? Altså, I skal slå jeres egen rekord? Jo, det gør der helt sikkert. Vi håber over, at vi samler mange flere penge ind i år. Vi blev nummer 25 sidste år på indsamlingen hos Kræftens Bekæmpelse, og det vil vi jo rigtig gerne gøre bedre i år. Mm. Og hvad har I så gjort for det? Altså, jeg ved, der kommer ret mange kendte mennesker i hvert fald. Ja, og fra sportens verden, der kan vi jo nævne Kurt Thybo og bokseren Rudi Markussen og Mia Blichfeldt, som er sådan en upcoming badmintonstjerne. Så har vi også lidt for reality-skuffen, blandt andet Gustav og de her sjove drenge Rossmans og Jessica Skye. Og hvis man føles med mormor, så er der også lidt for dansstopscenen. Der er John Andersen fra Rock'n Ghost og Tom Lindager, som helt sikkert giver et nummer undervejs. Ja, og altså, hvad er deres funktion ellers? Altså, skal de komme og råbe nummer op? Eller? Ja, det er dem, der står for bankoopråbningen, og de laver lidt deres egen fest. De improviserer, og de hygger sig, og det er i det hele taget en glad dag. Mm. En glad dag med en alvorlig baggrund, trods alt. Prøv at fortælle om, I har fået nogle sponsorer på, men I mangler jo flere, ikke? Altså, hvad hvis man sidder og tænker, vi vil godt hjælpe, vi vil godt støtte den her gode sag, hvad gør man så? Jamen, så kontakter man os. Vi har jo en Facebook-side, der hedder Lyserød Lørdag Kendisbanko i Solrød. Og der kan man jo finde os inden. Man kan sige, vi har rigtig mange store sponsorer på, men vi er selvfølgelig altid interesseret i at få nogle flere på. Mm. Og det er altså ikke kun, hvis man kommer fra Solrød, eller hvad? Må man godt være med, uanset hvor man kommer fra? Det må man i hvert fald. Okay. Jamen, det var rigtig, rigtig spændende at høre om. Og altså 4. oktober, der kan man være med. Og bankoplader, hvor får man fat i dem henne? Dem køber man via Moda nede i Solrødcenteret. Og man kan også læse om, at man kan få dem via MobilePay inde på vores Facebook-side. Godt. Så har vi også lige fået alt det praktiske på plads. Jeg håber, at I får samlet rigtig mange penge ind til at støtte den her sag. Jeg vil sige tusind tak, Michelle Sørensen, Charlotte Andersen og Mark Appelhauge, fordi I kom her til morgen. Selv tak.